Den danske jord tørster efter vand, og det betyder stor risiko for naturbrande. Bare en cigaret smidt i græsset kan starte en brand, og med den knastørre jord vil ilden sprede sig meget hurtigt. Fra kl. 12 i dag har samtlige af landets kommuner indført et afbrændingsforbud. Det betyder for eksempel, at din ukrudtsbrænder må blive i skuret, og at du ikke må grille i parken med en engangsgrill. Læs også, det må du ikke under et afbrændingsforbud. Hygger du i haven med fakler om aftenen, så stil dem på fliser og have altid din haveslange klar eller en spand med vand, hvis der skulle opstå brand. I grafikken nedenfor kan du få et overblik over, hvad du ikke må under et afbrændingsforbud, og hvad du skal passe på med. Scroll ned. Lokale forskelle. Tjek din egen kommune. Reglerne er ikke helt ens i alle kommuner. Der kan være lokale forskelle. Derfor er det en god idé at tjekke din kommunes hjemmeside for, hvad du må og ikke må. For eksempel har flere midt- og vestjyske kommuner forbudt brug af kulgrill, mens andre kommuner tillader det i private hjem, hvis det foregår på et ikke brandbart underlag. I hovedstaden er det eksempelvis tilladt at grille på altanen og i egen have, men det er ikke tilladt at grille i parken eller på stranden, heller ikke på de fast opstillede grill. Læs også, tørke over Danmark. Alle kommuner har nu indført forbud mod bål, ydermere tillader nogle kommuner for eksempel grill, bålfade og bål på indrettede bålpladser med fast og ubrændbart underlag, hvis bredden ikke overstiger 80 cm. Du kan finde dit lokale beredskab på hjemmesiden danskeberedskaber.dk.